Husk at like alle mine film ude på YouTube. Jeg bliver rigtig glad, hvis I liker alle mine film ude på YouTube med det samme, når I får tid til det. Og det er bare så I ved det, så nu ved I det. Og så vil jeg blive rigtig glad, hvis I gør det. Lige med det samme, når I får tid til det. Spidsen er klar. Vi må være meget forsigtige i morgen. Hunden vil ikke overgive sig så nemt. Ikke uden kamp. Hun er meget stærk. Så får vi lige lidt mere med på egen film. Nogle hasnødder kan også gøre det. Sådan der.